Lad os se, hvordan det er gået. Starter du ikke så? Skal jeg starte? Ja. Ja. Okay, jeg har den der. Ja. Og den der. Ja. Den der. Den der. Mhm. Gammel sag. Mus. Ja. Og iPad. Og lad mig lige se, jeg skal til, jeg kan finde. Den der. Ja. Og så den der en grund. Ja, flot. Må jeg se dig? Hvad har du? Jeg har... Ja. Nej, vent. Jeg har noget med. Jeg har også den der. Sådan. Nu vil jeg se dig. Okay. Jeg har taget den her. En dyr en. Ja. Christoffer, det der, det er din egen telefon. Jamen, vi ses dernede, ikke, Josef? Tak for hjælpen.